Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til Spellbound Caves. Vi er ved den sidste her i Intersection 2. Vi er i gang med Rumbling Caverns. Vi kom derhen fra, min seng står der med mit respawn point, så hvis jeg dør, så skulle vi gerne starte lige her. Jeg har været tilbage og lavet noget nyt armor. Bare level 1 eller 2. En chance. Og så, jeg tror sådan set, det var det, jeg skiftede min mad, eller så tror jeg ikke, jeg har lavet noget andet. Der er langt tilbage, så... Men lad os prøve at se, om vi ikke kan få fat i den her uld herude, det her lava den her gang. Og så komme over til NC-section 3 og måske lige kigge indenfor, hvad der er derinde. Jeg har ikke mindet noget af alt det her jern. Der er masser af jern rundt omkring på mappet. Så. Og vi så også hernede, her hvor vi kom hen, der var masser af jern på gulvet herhenne. Jeg vil ud og se, om jeg ikke kan få fat i den der... I den her uld, som jeg går ud fra herude. Og det var her, det hele sprang i luften sidste gang, tror jeg. Kan vi måske det? Jeg ser, nu er der alt det der lava der. Det bliver garanteret opdateret. Yep. Sådan. Det er lidt farligt, det her. Det var det, jeg regnede med. Ej, hvordan slog han ikke på mig? Hvordan slog han ikke på mig? Ja, lige her. Det er det her, jeg mente. Der er masser af jern her. Der er ingen grund til at hænge ud over lava for at hente det. Okay, der står en kiste deroppe. Kan I se? Deroppe. Og der er blaze spawners. Skal vi op og se, hvad der er i den kiste? Det bliver vi næsten nødt til. Lad os lige gå herhen. Og stille den her. Sådan. Og så giv mig den der tilbage. Og så må vi ud og se, om vi kan få fat i, hvad det er, der er derude. Hvem skyder på mig? Who shoot? Der er en spawner deroppe. Det er en ghast spawner. What the? Hvad var det, der satte ild i mig? Nå, jeg tror nogle gange, hvis de skyder pilene igennem ild, igennem flammer for eksempel, så går der ild i pilen. Det samme kan ske for dig. Sådan. Damn ghast spawners. Okay, hvordan kommer vi ud til... hvordan kommer vi ud til den her? Måske heroverfra. Okay. Fint. What? Nej, jeg smed den. Jeg kom til at smide min bue i stedet for at slå med den. Hvordan ramte jeg kuglen? Min hånd var i nærheden. Eller det er den altid, men... Ikke så meget stress, Alex. Pas på dit hjerte. Okay, lad os prøve den her vej. Okay, det havde han regnet med, at vi ville gøre. Så der er en gasspawner derovre. Han plejer gerne at gøre sådan, så du kan for eksempel tunnel igennem væggen, eller gå en alternativ rute end den, han gerne vil have, du skal gå. Fordi jeg simpelthen får at gøre det sværere. Okay, jeg fik ham med hans egen fireball. Godt. Lad os håbe, vi ikke kommer i nærheden af den spawner igen. Sådan en blaze spawner herovre. Stå i vandet. Min første... blaze rod, åbenbart. Hvad har vi heroppe? Det kan også være en fælde. Det kan være det her filmen til den se. Okay, lad os komme væk. Jeg så en økse. En diamantøkse. Det er selvfølgelig ikke så vigtigt på det her map her, men... Farvel. Det er rimelig sikkert nu, det her område.
ser jeg, som der falder monster ned rundt om mig. Hvorfor får jeg lag på en singleplayer-verden? Der er ikke noget, der kan genereres her. Nå. Jeg tror, det var det. Hvad fik vi? Fire aspect og knockback. Så jeg kan bruge den til at slå på monsterne. Okay, sæt ild i dem. Skal vi prøve den engang? Det kan godt være, at vi skal prøve den. Måske på ham her. Han sprang i luften, men det gør de jo altid. Ha! Blazen skød på skelettet. Jeg ved ikke, om det der ild er nok til, at han brænder op. Det er det. Det er nok til, at de brænder op. Se, ilden. Ilden er nok til, at de brænder op. Det er godt. Godt våben, det kan jeg godt lide. Okay, lad os tage den her med. Og så lige gå herop og kigge, hvad vi har. Vi skal også lave nogle... Ja, der er lavet dernede. Jeg tror sådan set bare, at jeg hælder vand på. Jeg har ikke lyst til at falde ned i det dernede. Og det kan godt være, at han har forudset det, så der er spawner hernede. Det ved jeg ikke. Men nu gør vi det altså lige alligevel. Og så må jeg lyse op. Han plejer at være god til at forudse, hvad folk de vil gøre for at snyde. Eller ikke snyde, men undgå hans fælder, hvis man kan sige det sådan. Og som han selv siger, du må overleve på hvilken som helst måde, du kan. Og det er også fair nok. Han gør så også alt, hvad han kan for at slå dig ihjel ved at lave sådan nogle fælder og TNT og alle de her ting. Der har ikke været ret mange fælder i det her map. Der plejer at være mange flere fælder i hans maps. Så der har vi været rimelig heldige med det. Sådan. Godt. Jeg har lidt mere rolig nu. Hvis vi skvatter dernede, så dør vi i hvert fald af. Se lys op en lille smule. Bare så der kommer noget løbende ud herindfra. Hvad er det her? Det ved jeg ikke hvad. Nu så vi det. Vi kan se hvad den hedder herude. Det var Black Heart Citadel. Det lyder som sort uld. These crypts contain a shortcut. Hvad hedder det her? Rattlebone crypts. Rattlebone. Er det et masser af skeletter, eller hvad er det? Whoop. Okay. Ja, der kommer i hvert fald en masse der. Okay. Sådan. Jeg kan også lige gøre det herover. Okay. Og så, det var der vi kom fra. Og så har vi hernede, vi skal lige lave nogle flere. Flere frakler. Det er ikke sådan, man gør. Og hvad hedder det her? The Skittering Mine. Skittering. Nej. Skittering. Det er edderkopper. Why does every video game seems to be cursed, blighted, infested or somewhere filled with monsters? Mine, ja, det er rigtigt nok. Alle miner i spil, der er altid monster i. I guess designers think that having treasure and resources left out in the open unguarded detracts from the challenge. I agree. And yes, using the changing bedrock light level as a design element. If you fall off this walkway, it lights out for you. Jeg ved ikke, om nogen af jer kan huske så langt tilbage, at der engang var noget, der hedder Bedrock Fog. Så når du kom ned under Y-level 16, så kunne du faktisk se ret langt. Jo længere ned du kom, jo mindre kunne du se. Det er ikke længere i spillet. Og derfor kan jeg nu se dernede. Jeg lænte mig fysisk til side i stolen der. jeg ramte den der. Så ja, det er ikke sådan længere. Vi kan høre alle edderkopperne. Sætter lige vand der, sådan så hvis der er nogen, så bliver de skubbet væk. Der er i hvert fald... Vi kan høre edderkopperne. Hvad står der her? You're welcome. TNT og flint and steel. Okay, så han vil have, at jeg skal sætte ild i det hele. Eller sprænge det hele i luften. Og der er TNT her i væggene. Jeg har ikke ild på min bue, så det hjælper ikke noget. Okay. Jeg sætter en TNT over det hele dernede.
Og der er edderkopper over det hele. Jeg forstår ikke, hvorfor de springer så meget i luften, de her creeper. Det plejer de ikke at gøre. Spawner overalt. Okay. Prøv at se, hvis du var ligesom det var dengang, hvor du ikke kunne se noget dernede. Lad os skynde os over her. Jeg ved ikke, hvad det her er. Men det ser ud som om, det spawner. Lilla uld og diamanter. Det her, det kunne være en fælde, og det var det. Okay, det her det er et problem. Det her, det kan ende med noget, der hedder... Hvad hedder de der? Silverfish Armageddon. Okay, jeg kan ikke gøre noget. Jeg kan ingenting gøre. Og min ting gik i stykker. Jeg skal lige ud og regroup herude. Vi fik den lille uld. Og to diamanter. Hvad er der? Han har gjort sådan, så at alle blokkene herinde, de er lavet silverfish. Og han har faktisk endnu mere gjort sådan, at bare slå på dem, endda med mit svær, så gik de øjeblikkeligt i stykker. Det ved ikke, om I noget at lægge mærke til. Men det var det, der skete. Så vi kommer derover igen. Jeg vil have nogle af de diamanter, der er, så vi laver nogle diamantarmer. Fordi de her nye områder her, jeg tror ikke, de bliver sjov. Der er guld. Vi skal bruge guld. Er der flere herinde? Eller er de døde? Er de alle sammen døde? Nu kommer de. Skal det være med mine anden diamanterne? Det her, det kunne være en trap. Jeg håber, det ikke er det. Sådan så, at når du miner en af dem, så falder de ned på en pressure plate, og så springer det hele i luften. Det er også noget, Vex har gjort før. Det var det ikke. Det var heldigt. Hvad har vi? 33. Godt. Væk. Glas? Hvorfor har jeg glas? Jeg må have samlet noget op på et tidspunkt. Kan vi komme over til det guld derovre? Det kan vi ikke, fordi jeg kan ikke mine igennem de her væg. Jeg prøver at se et lille slag, bare med min fakkel. Det var nok. Der er også guld herovre. Det her er et farligt sted. Og der er diamanter herovre. Er det her også silverfish? Det er det ikke. Det her er rigtigt. Det var ufatteligt. Det tror jeg ikke, han ville gøre. Vi skal over til det guld der. Det er faktisk vigtigere end diamanter. Diamanterne er også rart, men vi skal have nok til en guldblok, jo. Og I kan ikke komme ind. Alle de der... Okay, hvor er det der guld henne? Hvor var det henne? Det var her et eller andet sted. Derovre. Og nu vil hunden gerne ud. Jeg hører, hun begynder at sige de lyde, der hedder... Jeg skal tømme min blære. Hvor mange har vi? 5. Nej, det var en fejl. 8. Nej, vi skal bruge 9. Ud herfra. Det her forfærdelige sted. Okay, der er mere diamant herinde, hvis vi kommer til at mangle det. Okay. Det er også en måde at mine på. Så. Det var det. Skittering Mines. Diamant og guld fik vi. Fedt. Og hvor var det, vi kom fra? Vi kom herovre fra. Så vi har lilla, vi fik derinde. Og grå, som vi fik derude. Vi har en diamantblok. Vi har en guldblok. Det var det, tror jeg. Jeg tror, det er nok for nu. Det var stressende. Næste gang, en af de andre to, jeg ved ikke, hvad for en. Vi er snart færdige med mappet, ser det ud til.
Spændende, spændende. Nå, men tak for den her gang, og tak fordi du så med. Pas rigtig godt på dig selv. Hej, hej, hej.